Ja, jeg sidder her med Anne Mette Poulsen, nyuddannet handelsassistent hos Ekspedit Ølgod. Anne Mette, hvordan gik din fagprøve? Jamen, jeg synes jo, den gik godt. Jeg fik en 12'er, og jeg havde Rune med inden. Okay. Under eksamen, så han var jo også meget glad for det, jeg fik, fik sagt og fik, ja. Fik lavet. Den måde, du fik det præsenteret på. Ja. Ja. Hvor mange år i dag tager det for at tage sådan en assistentuddannelse? Jamen altså i praktik eller læretiden, det tager jeg 2 år. Ja, men det er noget skole inden, så. Ja. Og hvad er det for noget? Jamen altså det minimum, det er en HG. Ja. Du kan også have en HH eller ja. Hvad det ellers har i dag. Hvad er dine arbejdsfunktioner her hos Ekspedit? Hvad går du at lave sådan? Ja. Jeg pakker varer ud og sørger for, at værkstedet har nogle dele af det, de skal bruge. Ja. Jeg bestiller varer. Ja. Jeg betjener kunder, sælger tøj. Jeg står for webshoppen, Okay. Og tingene bliver lagt derind. Ja. Er der selv på den der webshop? Ja. Der er lidt, men det kunne jo selvfølgelig godt blive bedre. Så, men det er noget, der skal sættes så i fremtiden, ja, det at der skal gå mere salg på den? Ja. Og det vil du gerne være med til at... Ligesom. Det vil så. Ja. Hvad med din fremtid her? Ja, man kan jo få lov til, man kunne jo håbe at få lov til at blive. Ja, det vil du gerne. Det vil jeg meget gerne. Ja. Og måske videre ud af andet. Det må vi lige se til. Ja, det ser vi. Ja. Ja. Men du skal i hvert fald have tillykke med din eksamen. Mange tak.